Fredericia Kommune har i 2019 erhvervet to ejendomme, der begge ønskes nedrevet. På det seneste byrådsmøde blev begge ejendomme godkendt til nedrivning, og der blev afsat 3,5 millioner kroner til nedrivningen af de to ejendomme. Punkt 21, nedrivning af ejendomme, det er to styks. Det er den, vi købte nede foran volden, af, eller fik, tror jeg faktisk, af Evi. Og den anden, det er så en ejendom ude på Gamle Ribevej nummer 19. En landbrugsejendom, som skal rives ned. Og det kostede desværre sådan noget der. Ja. I forbindelse med købet af landbrugsejendommen Gamle Ribevej 19 forpligtede Fredericia Kommune sig til nedrivning af staldbygninger og stuehus primo 2020. Det vurderes hensigtsmæssigt at få fjernet både Gammel Ribevej 19 samt Kongens Port 4, således ejendommene fremadrettet ikke skæmmer omgivelserne. Jeg vil egentlig holde mig til at tale om den ene sag, og det er den ved Kongens Port, hvor Kongens Port 4, hvor vi jo erhvervet en ejendom ganske billigt, selv med jyske øjne. Og nu bruger vi nogle penge på at få den reddet ned, og det synes jeg også er rigtig fornuftigt. Og især i det perspektiv, nu hørte vi om voldprojektet her, inden byrådsmødet gik i gang, hvor vi er i gang med at åbne lige præcis det område herop. Og jeg er måske en af dem, der synes, det ser voldsomt ud, og så krydser fingre og stoler på, at det er, som alle siger, at det bliver rigtig godt, når det også bliver grønt. Og det stoler jeg også på indtil videre. Men en af grundene til, at det her også bliver rigtig godt, det er, fordi vi blandt andet lægger sådan noget af det her jord til. At vi fjerner nogle af alle de her, jeg tør også godt kalde den her bygning for en øjebæ. Jeg synes ikke sådan en firkantet klods op ad stranden er smuk. Og for at give det areal tilbage til byens borgere, og få fjernet det fra at hæmme udsigten til volden, det er i hvert fald en af de måder, jeg rigtig godt kan lide at forskønne volden og det område, vi har ved stranden og volden. Så ja, jeg er rigtig glad for især den del. Yes, kan vi godkende indstillingen?